Jeg blev ringet op i går og diskuterede det med Lars Lykke og partisekretær Claus Richter og på gode politiske venner. Der har været et udbredt ønske om, at jeg stiller mig til rådighed for partiet, fordi nogen mener, at det vil være bedre for Venstres chancer og Lars' mulighed for at blive statsminister. Og så fik jeg muligheden i går for at blive en del af holdet, og det valgte jeg så at sige ja til. Jeg har ikke sovet så meget i nat, og jeg havde også en hård dag i går, fordi det er jo ikke en let beslutning at træffe. Man ved jo godt, hvad det er, der venter en, og det er lange arbejdsdage selvfølgelig og hårdt arbejde. Men er det den primære grund til, at du vender tilbage til dansk politik nu, nemlig at du skal hjælpe med at sikre, at Lars Løkke Rasmussen rent faktisk også vinder det valg, der kommer lige om lidt? Ja, altså ja. Nu kommer jeg ind og bliver en del af holdet omkring Lars og en del af holdet på Venstre. Og det er jo med et formål, det er jo at sikre, at Lars Løkke bliver Danmarks næste statsminister efter det valg, som jo snart kommer. Ja, du forlod jo dansk politik, trak dig helt ud af politik, fordi du var træt af det. Hvad har ændret sig? Altså, jeg var ikke bare træt af det. Jeg var jo slidt derop. Det kunne du jo se, hvis du ser billeder fra dengang. Hvad har ændret sig? Der er gået over 5 år, siden jeg forlod politik. Og det er jo ikke sådan, at jeg holdt op med at være venstremand, eller holdt op med at interessere sig for politik. Og derfor fik jeg så muligheden i går, at det bliver Aalborg tilfældigt. Jeg kan jo ikke vide, hvor der bliver en kreds ledig. Og var der ikke blevet en kreds ledig i Aalborg, jamen, så havde vi jo ikke stået her i dag, fordi det var ikke sådan, at jeg var ude at lede efter en kreds. Men kredsformanden Svend Erik, han ringede til mig i går, og så valgte jeg så at sige ja tak på et tidspunkt i går eftermiddag.